God onsdag. Det er så onsdag den 15. marts. Jeg er simpelthen halvdelen igennem måneden. Det er langt måned, marts. Det er også i dag, jeg fik cyklet ned forbi Lyngby. Så det er jeg glad for. Det er også bare meningen, det var bare et kort smut hjemme nede. Jeg vil bare lige forbi, fordi det var så mange år siden. Jeg har lige lavet en video af den der 12. generations Intel Core processor, den er kommet. Jeg skulle lige skrive alt det ned, for det kan jeg så ikke lige stave i hovedet altid. Så det skal jeg lige læse, hvad den kan. Nej, den der Intel 12. generation, den er kommet, men kun til stationær. Det så jeg på noget reklame for noget gaming computer. Jeg går så tilfældigt, den kom. Så det er sådan en, jeg skal gå efter. Så er det jo ikke 11. generation mere. Jeg skal have sådan en ny bærbar computer. Men det er som jeg sagde på min sidste den video, der jeg lige lavede nu med den processor. Jeg behøver så altså ikke at have sådan en gamer computer til 12.000. Altså denne her, den er 8. generation. Det er en 8. generation, bare det at få en 11. generation i5. Nej, sådan noget lignende der, som jeg købt. Altså det her, det er min gamle Acer 17 tommer her. Den har en Intel 7. generation til i5 med 8 GB RAM. Og har et GeForce grafikkort med 2 GB RAM. Altså kunne jeg bare få sådan en der. Sådan en bare i 11. generation. Eller i 12. generation, men nu er vi jo i 12. generation nu. Nej, det behøver sikkert være en, men det skal være sådan en, jeg ved, det er sådan en semi-gamer-bærbar, de kalder det. Det er sådan en bærbar computer, som ikke rigtig er en bærbar. Nej, det er sådan en bærbar computer, som ikke er en gamer-computer. Men som du alligevel kan spille sådan mindre spil på. Fordi så har den altså 8 GB RAM, og så har den 2 GB eller 4 GB grafikkort, og så grafikkortet er selvfølgelig bare ikke det allerbedste. Men nu er det altså et grafikkort, der er 5 år nyere. Det er jo klart, det er meget hurtigere end det, jeg har nu. Men jeg tænkte på, at jeg vil godt spise den her bolle nu her. Så skal jeg ikke spise mere en dag end den her bolle, og så 2 skiver rugbrød i aften. Så skal jeg overhovedet holde min diæt. Jeg var også ude i nat og lige spise 10 kiks og sådan noget. Og lige spise nogle af de der kiks. Også lige taget 5-6 lakridser, 2 par stykker af de her. Også 4 gajoler, men nu er den tom. Og lad det bare være heroppe. Og lige pakke de her lakridser ned igen. Det var ikke meningen, jeg skulle gøre det. Vi har jo nærmest lige spist 0,5 kilo lakrids. Så nej, jeg var lige ude og få mig 6-7-8 lakridser, og så lige en lille snak kiks. Men det er jo så heller ikke det, man tager 10 kilo på i vægt. Altså det er jeg jo skæv på diæt, jeg er på diæt. Så skal jeg ikke fylde mig med, lakridser og kiks. Nå, nu fik jeg godt nok skåret, den er mega tyndt. Så man lader så riste det alligevel. Nej, så skal jeg have, jeg skal varme mad i morgen, jo. I morgen skal jeg have frikadeller. Det var så meningen, jeg skulle have haft med medister, men Lidl havde de havde sådan nogle ferske frikadeller, som steger alle dem i morgen her. 6, og så spiser 3 af dem, og så gemmer 3 til fredag. Og så er der kilo kartofler, der ligger her nærmest 3 uger. Jeg har lige købt en lille pose kartofler, men det må så være til noget med distapøls. Jeg synes bare, at vi skal spise det sidste rejsalat nu. Jeg tror, at det der pølse er ved at blive gammel. Der er også noget skænke her. Men ved du hvad, det må vi spise i aften. Jeg tror, at det der pølse har ligget der mega lang tid nu. Og det her hamburger, det holder sig til den 22. marts. Den er ikke åben nu.
skal da godt lige kigge på. Jeg tror, den er blevet for gammel. Den 15. marts. Jeg tror ikke, den her høj. Den er glimtefis. Altså, det er sådan lidt ærgerligt, at skal smide sådan noget godt pålæg ud. Ja, det er så sidste anvendelsesdato, 11. Det er så mange dage siden. Det er 4 dage siden den 11. her. Så det må jeg altså smide ud. Og jeg ved også, den der pølse er så trådt ligget her. Jeg synes også, jeg skal smide den ud. Den er så også ligget her rigtig over en måned eller sådan. Så nu drøn den ud også. Ikke fordi elastikken skal jeg bruge. Og så må jeg åbne den der hamburgerryg. Få åbnet den. Og leverpostejen. Det er sådan en Intel i5 i 11. generation eller 12. generation, så er den også som et GeForce grafikkort med 2 eller 4 GB RAM, så vil den nok være meget hurtigere end den der jeg sidder og spiller på nu. En Intel 8. generations i5, men der, så har jeg så grafikkort på 4 GB RAM. Men det er altså nok bedre at have et grafikkort med 2 GB RAM, som er 5 år nyere model. Den er helt tilbage noget fra 2018, den der. Altså vi er 2022, det er 6 år. Det bygger på noget teknologi, der er 6 år gammel, jo. Yes, men jeg skal ikke til at spille det der City Skyline mere nu. Det er jo siddet 20 dage med det. Jeg må koncentrere mig om mit liv her. Min dagligdag i min lejlighed. Så jeg får gjort rent, da jeg kommer ud og går ture. Så er det bedre, at jeg bare sidder klogere, så hvis jeg keder mig, jamen, så må jeg gå en tur. Eller cykle en tur, jamen, det er så bedre, end jeg bare sidder klogere på en ultimate spil lige nu. Yes, lad os bruge den her pose til hamburgerryggen. Den spiser så i aften. Så har vi lige 2 skiver rugbrød. Lad os tage en tallerken til det der. Ej, jeg skal ikke sidde og mure mig inde i min lejlighed og spille et eller andet dumt computerspil. Flere uger træk, hvor jeg ikke kommer ud. Og der er overhovedet ikke det der City Skyline. Det kører jo virkelig elendigt på min gamle computer. Lyden virker ikke engang, ja. Jeg tænker at sidde og spille det 200 timer. Et spil, hvor lyden ikke virker og hakker, så er det altså fordi, man ikke rigtig ved, hvad man skal lave. Så men nu er det også ved at blive forår. Det er så småt ved at forår. Så det er godt nok, at vi spiser den bolle her. Og jeg så venter på, at alle videoerne de er uploadet. Lige bortset fra den der del 2 af min cykeltur. Den skal lige behandles færdig. Og så skal jeg uploade den her. Der er en ekstern harddisk på vej til mig på 2000 GB. Den er bare blevet forsinket. Så kommer først i slutningen af ugen. Nu kommer 12. Det er nu. Der er nyheder, der må jeg lige se på replay. Ja, nyheder startede en minut eller to siden. Live. Statslederne fra tre ukrainske nabolande.
Det er, når jeg så ikke har set, det var sådan noget. Du kan bare stoppe videoen nu, så må jeg glo lidt på det.